Man har stor fleksibilitet. Vi arbejder egentlig inden for at kan flytte vægge og flytte vinduer og døre op til sidste øjeblik, altså 2 dage før produktionstiden. Sikkerhed for fejlfri levering. Det er klart, at der vil forefindes fejl. Men igen, det at vi producerer så tæt på, altså at vi kan rette i det her indtil 2 dage før, det giver en enorm sikkerhed. Vi rådgiver os inden for myndigheder og byggekrav og etc. her i huset. Man bruger flere mandetimer på byggepladsen, fordi man flytter dem off-site og så herned i produktionen. Og derved bruger vi jo markant mindre, måske 50%, 60% færre mandetimer. Man er mere uafhængig af vejret, grundet det, at vi rejser modulerne inden for en enkelt arbejdsdag og producerer dem på fabrikken her. Vores produktionsmetode er miljøvenlig, grundet det, at vi bruger bæredygtigt materiale. Og at det, at man kan transportere et helt elementsæt ad gangen, altså et helt modul eller et helt hus ad gangen, gør det også meget miljøvenligt. Vi mener, at det er fremtidens byggeri med letvægtselementer. Ikke mindst fordi det er så efterprøvet i det meste af Europa, USA og Canada.